Mit navn er Lise Vandborg, og jeg er kreahelt og influencer og laver en hel masse spændende kreative ting. For eksempel de her bordplader fra Urban Hall, som vi skal kigge på i dag. Vi har lavet mikrocement på vores bordplader i køkkenet, og så har vi også været i gang ude på badeværelset, hvor vi har lavet en lille opsamling af et møbel, der stod i sommerhuset, da vi købte det. Vi har valgt mikrocement, fordi vi synes, det var fedt, at vi kunne bruge nogle af de materialer, der i forvejen var i huset, og opcycle og give et nyt liv. Så synes vi, at udtrykket er rigtig flot. Vi har været ude og kigge på farver i deres showroom i Hjørring, for at danne os et indtryk af, hvilke muligheder der var. Og så forelskede vi os ret hurtigt i de her to farver til sommerhuset. For os så betyder det meget, at bordplader er slidstærke og nemmere at vedligeholde og nemmere at gøre ren. Og det synes jeg, de her mikrocementbordplader er. Man skal faktisk ikke bruge meget mere end det her kit, hvis man vil lave sin egen mikrocementbordplade. Inde på Urban Hall's hjemmeside kan man finde nogle rigtig fine guides, og det var altså alt, der skulle til for, at vi selv kunne lære at lave det.